Vinderen for bedste dokumentar går til Last Man in Aleppo af Firas Fayyad og Steen Johannessen. Kritikerne siger, åh, det skal du først høre. Nu fortæller jeg dig lige, hvorfor filmkritikerne de har givet den. Dansk dokumentar står stadig utrolig stærkt i dag. Og når globalt udsyn kombineres med et mod til at sætte livet på spil, bogstaveligt talt, så får vi film som Last Man in Aleppo. Den kommer med en Oscar-nominering i bagagen. Det er en hjerteskærende og til tider helt ubærlig film om konsekvenserne af krigen i Syrien. Men den indgyder også håb. Filmen følger frivillige i organisationen White Helmets, der arbejder ubønhørligt for at redde, hvad reddes kan i et krigshavet land. Det er en dokumentar, der giver et nærværende og sjældent indblik i, hvad det vil sige at leve med krig. En film, som desværre stadig er højaktuel. Tillykke. Det må du godt. Tusind tak. Vores instruktør, Firas Fayyad, den kunne ikke være her. Han er ude i den store verden. Jeg er filmens producer, jeg hedder Søren. Og her står Steen Johannessen og klipper og medinstruktør. Og Michael, som er medklipper. Karsten Fundal er her et eller andet sted. Vores komponist, synes, han skulle komme herop. Det vil han ikke, tror jeg. Tusind tak til komiteen, og tusind tak til alle jer. Det er vildt sødt af jer. Jeg skal sige, der kommer Karsten. Det er godt. Karsten har lavet et fremragende score. Jeg vil meget gerne sige tak til det Danske Filminstitut, Helle Hansen og Anders Ries Hansen. De sidder deroppe et eller andet sted. For at tro på filmen og støtte os. Det samme til Danmarks Radio. Vi er jo glade for, at vi fik lov at lave film, inden vores visionære politikere har besluttet at kappe både ben og arme af Danmarks Radio. Vi skal også sige tak til alle de andre, der har støttet os. Og det er Danida, det er CineReach fra USA, det er Sundance Institute, det er AFAC, det er Bertha, It for Bertha Foundation. Det er en rigtig mange folk, som har troet på os og hjulpet os til at virkelig gør en film, som er skudt under de mest umulige forhold af Aleppo Media Center og min medproducer Karim Abid. De her unge drenge, som bevæbnet med deres kameraer har indfanget det her helvede, som vi er vidner til i filmen, de har gjort en indsats, som man slet ikke kan værdsætte nok. Så tusind tak til dem, og tak til alle jer. For Stenar gerne vil sige. Jeg vil bare gerne sende en lille hilsen fra vores syriske fotografer, som jo stadigvæk, nogle af dem er stadigvæk i Syrien, andre er kommet til Europa, og som stadigvæk kæmper for at fortælle den her historie om Syrien og krigen. Hvordan får vi det lort til at stoppe? Nu efter halvandet år efter, vi stoppede optagelserne, falder bomberne stadig over de civile i Syrien. Og selvom vi har lavet en film, som er kommet ud i hele verden, og som vi jo har et håb om, kan forandre noget, og kan rykke folk, så de ser, hvad der sker. Så dør folk stadig. Med de ord. Tak.